Spanien med marginalerne. Mod Italien med Balotelli. Her på DR1 med Peter Møller. Og det bliver et brag af en finale, hvor Danmarks landstræner Morten Olsen er med os hele aften herinde for kommentarer. Vi glæder os til at give dig den perfekte finale. Vær med lige straks her på DR1.